der op, og så svejser sammen. Hold det en del over. Vi bolder skrider ved punktsvejser, bare så punktsvejser derefter. Nå. Så banker vi bare til. Ja, ja, selvfølgelig. Ja, man kan også fuldstændig. Så siger jeg ingenting i forhold til den anden. Nej. Man kan godt høre, når der er ikke er pot på, eller hvad? Det er fint. Jeg tror lige, jeg gjorde lidt før. Nej, det er nok. Det tror jeg ikke. Den er ikke så vild som den anden. Den er sgu også god, ligesom mig, er ikke? Nej. Ja, men det. Ja, det er nok. Ja, nok. Wow. Ja. Jeg kan selvfølgelig også være kæreste, og så har de lavet de her nemme. Det tror jeg. Det er det, ikke? Ja. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det.